i området venter de fleste spændt på, at byggeriet af tunnelen under Femern Bælt kan gå i gang. Men på den tyske side af bæltet er begejstringen knap så stor. Derfor er ni borgmester fra Nordtyskland blevet inviteret til Danmark i håb om, at vores naboer kan blive lidt mere begejstrede for milliardprojektet. Ja, det er schön. Udsigten fra toppen af Storebæltsbroen kan imponere de fleste. Vi har heute eine tolle Sicht auf die Verbindung zu den beiden Festlandteilen. Das ist schon grandios. Det er derfor ikke tilfældigt, at ni nordtyske borgmester i dag står helt oppe på toppen af Danmark. Diese Meisterwerk der Technik zu sehen, aber auch dass ja Menschen miteinander durch diese Brücke verbunden werden. Das ist, denke ich, etwas ganz Besonderes. Borgmester i Lolland Kommune, Holger Skov Rasmussen, har inviteret de tyske kollegaer på besøg for netop at vise Storebæltsbroen. Storebæltsbroen, den var vi jo på dansk side også meget bekymrede for, om vi skulle have og ikke skulle have. Der var rigtig meget kritik, og nu hvor Storebæltsbroen den står her, så er der sådan set ikke danskere, der har nogen kritik af den. Så det havde de brug for at se, så de kunne komme videre med deres proces dernede. For selvom der i Danmark nu er bred opbakning til at bygge en fast forbindelse til Nordtyskland via Femern Bælt, så er begejstringen på den anden side af bæltet væsentligt mindre. Und davor haben viele Menschen in Deutschland Angst und dabei geht ein wenig unter, wie viele positive Effekte diese Verbindung mit sich bringen kann. Det håber Holger Skov Rasmussen, at han kan ændre med denne turisttur. Jeg håber, de kommer til at kigge mere på hele det her infrastrukturbyggeri, som Femern er, med mere positive og optimistiske briller i forhold til, hvad man kan få ud af det. De ni tyske borgmestre har været på besøg i Danmark i 2 dage. Udover at se broen, skal borgmesterne også med en bus rundt i flere kommuner på Sjælland. Og på busturen får de besøg af en frivillig fra Danmarks Naturfredningsforening. Han skal fortælle om foreningens erfaringer fra både Storebæltsbroen og Øresundsbroen. For at sige det som det er, vi var imod de 2 andre projekter. Og vores bekymringer omkring, naturen skulle lide skade, gjort til skamme. Og samtidig må vi påpege, at den undersøgelse, der forløbet er lavet omkring Femern Bælt, er den mest grundige, vi nogensinde har set. Dansk Naturfredningsforening bakker nu op om Femern Bælt, modsat de tyske naturfredningsforeninger. Vi er ikke bekymrede ved, at det er meget, meget velundersøgt og velunderbygget. Så vi vil gerne se de positive ting i stedet for de negative. Nu er det så op til de 9 borgmestre at få befolkningen i Nordtyskland til at se på det positive frem for det negative. Jeg tror, at vi da i den planlægningsprocessen 3-4 år tilbage sind og hoffe, at også vi, nachdem wir vielleicht Lärmschutz und dergleichen abgearbeitet haben, dass auch wir dann auch Synergien und positive Effekte sehen können, Chancen ergreifen können, um das Ganze auch ja, positiv zu begleiten. Ich habe gelernt, wie wichtig die Verbindung in Dänemark ist, sowohl durch die beiden Brücken, aber jetzt zukünftig auch durch den Tunnel, der Dänemark und Deutschland miteinander verbinden wird. Und die großen Chancen, die aus dieser Verbindung entstehen können. Ja, på dansk jord forventer man, at Femern Bælt-byggeriet, stærkt forsinket, går i gang i 2019.